Isabella kom sidste år med et luftfortelt i sin Ventura-serie, det der hedder Pascal. Det har en bredde på 93, det har en dybde på 2,60 meter. Og så har det en højde, som man kan se her, hvor jeg står, hvor man faktisk kan bruge luftforteltet i hele teltets dybde. Det er ikke så tit, det sker. Normalt, så, når man nærmer sig vinduet, så er det vanskeligt at være der for lange personer. Men her kan man altså udnytte den fulde ståhøjde herovre. Så, men lad os lige høre lidt nærmere om, hvad det er for et slags telt, det her. Hos Ventura, der introducerede vi jo lufttelt sidste år. Vi havde premiere på det på de danske messer i Odense og i Herning sidste år. Og nu er vi sådan kommet med en ny farve her, eller en ny farve i Pascalen, ja, fordi den eneste sådan forskel på den Pascal, vi havde sidste år, som var i olivengrøn, og så den nye her, jamen det er farverne, hvor vi her har gået over i stedet for den olivengrøn, jamen så har vi en lysegrå farve i stedet for i materialet. Og det telt, vi sidder her i, den er godt nok en lille smule mørkegrå, men den endelige udgave, den bliver en lille smule mere lysegrå i farverne. Så det er sådan set den store forskel i det, og så laver de det her Ventex-materiale, som er en belagt polyester, som er tynd og rigtig venlig og vejer ikke så meget, så det er rigtig helt perfekt til rejsebrug. Og så har vi jo lavet det med et rigtigt Ventura-telttag i, så vi har virkelig gjort noget for, at materialerne i teltet her, jamen altså det er altså også super gode. Så lysægtheden i materialerne er gode, så teltet falmer ikke. Luftsystemet pumper man et sted, og så pumper hele luftsystemet så op, men du har fire ventiler hernede i bunden hernede. Når du skal lukke luften ud, jamen så åbner du bare alle fire ventiler, og så går luften lynhurtigt ud. Så let og hurtigt telt at stille op, og lufttelt er blevet super populær. Og så er det jo lavet med myggenet i begge vinduer, fordi at polyester er jo lidt tæt materiale, så vi laver myggenet i begge vinduer, så du kan få noget luft ind i teltet, og du har mulighed for her at åbne den i fronten her og lave en dør, hvis du vil det, og ellers er der også dør i begge gavle. Der er masser af både udluftningsmuligheder og indgangsmuligheder, så man kan kombinere stort set, som man gerne vil.